Det er Martin Føller om Android. Jeg har haft HTC One X nu i godt og vel 5 dage. Jeg har fået utrolig mange e-mails og sms'er og alt, hvad man nu kan få fra kommunikationsverden, om jeg ikke har lyst til at lave en video om de første indtryk her 5 dage efter, jeg har modtaget den med posten. Og det er første gang, jeg gør det. Jeg plejer altid at lave enten en unboxing-video, og så en anvendelsesvideo. Men lige nu, der er der så stor hype her omkring HTC One X. Og jeg vil også roligt starte ud med at sige, at det er en af de bedste HTC-telefoner, jeg har haft i min hånd til dato. Men den lider altså desværre stadigvæk af børnesygdomme, hvis man kan sige det på den måde. Eller i hvert fald nogle ting, jeg synes godt, HTC kunne have lavet anderledes. Telefonen i sig selv er utrolig hurtig, både på internetdelen, men også generelt, når du åbner og lukker ting i forhold til f.eks. Galaxy Nexus. Grunden til, at jeg har valgt at tage den med, det er fordi, det er mange af de spørgsmål, ligesom jeg har fået, det er, om jeg ikke vil prøve at stille den op mod Galaxy Nexus. Og det vælger jeg selvfølgelig, fordi nu har jeg muligheden. Men jeg vil også lige tage Asus Transformer Prime med ind over på et tidspunkt. Det kan I få se lidt senere. Men her foran i hvert fald, der ligger der de to telefoner, og jeg vil lige med det samme sige, hvis I kan høre nogle underlige lyde i baggrunden, så er det altså bare min katte, de er lidt rådden her på den anden påskedag. Det går det, fordi de ikke har fået påske endnu. Men lad os prøve at kaste os stille og roligt ud i det. Det første, jeg vil sige med HTC One X her, det er, som jeg også lige har nævnt, en af de bedste HTC-telefoner, jeg har haft i hænderne. Det har virkelig været en fornøjelse, og den den åbner og lukker ting meget hurtigere end f.eks. på Galaxy Nexus her ved siden af. En af de ting her, vi lige kan prøve, det er, at vi kan prøve at gå ind på dr.dk. Jeg lægger lige telefonen herned. Det er ikke helt så nemt, når man skal styre to her. Men vi prøver lige at se, om vi ikke godt kan få det til at lykkes. Det skal siges, at begge telefoner har været inde på internetadressen. Så vi prøver at trykke enter her. HTC One X er færdig. Og Galaxy Nexus er færdig. Nu skal vi prøve at få fornemmelsen af, når man scroller ned og op og zoomer ud og ind, hvordan den er. Her på HTC One X, der kører det, og det er en af de ting, jeg mener, at her har HTC efter min mening gjort lidt. Jeg er godt klar over, at CPU'en i telefonen er med til at gøre, at oplevelsen på telefonen er rigtig, rigtig god. Herover er det også rigtig, rigtig godt. Lige i starten, der kan godt lige hakke lidt i det, men ellers så kører det simpelthen bare super. Nu kan I så også se farveforskellen herinde på DR's hjemmeside. Det er sådan en smagsag, hvad man bedst kan lide. Herover der er det jo en direkte, virkelig mørkegrøn. Herover der er det lidt mere den neutrale farve, grøn. Nu kan jeg ikke lige vise det, men det var faktisk en af de første sider, jeg sådan rigtig lå mærke til, at hold op, der er egentlig en kæmpe farveforskel. Så jeg gik på computeren, og der vil jeg sige i hvert fald, min computerskærm, HD-skærm, den viser altså næsten samme farve som HTC One X, men igen, smagsag. Nu kan vi prøve at zoome ned her, hvis jeg så trykker rigtigt. Vi tager her. Rip. Vi prøver herovre. Her kan man godt få fornemmelsen af, at det hakker lidt i det. Og herover der kører det altså virkelig bare flydende. Vi prøver igen her. Det var så ikke lige den samme, jeg kom ind på her. Men HTC One X er færdig. Galaxy Nexus er færdig. Hvis jeg prøver at lægge mærke til det, nu zoomer jeg lige her, uden sådan jeg rører ved telefonerne.
Se om jeg kan komme ned. Hvis I kan få øje på wifi-signalet på telefonen. Routeren den står faktisk lige herovre. Nu prøver jeg lige at filme op over her. Den står her. Skal jeg lige ramme. Bag ved fjernsynet. Nu zoomer jeg lige ud. Den står lige her hen bag ved fjernsynet. Så det er jo nærmest en spytkast. Eller det hedder det jo så ikke, en stenkast væk fra telefonerne. Men alligevel så er der en kæmpe forskel med signalstyrke. Herover der er der jo faktisk kun halv. Og herover der er der fuld skrald. Og det er også en af de ting, jeg har undret mig rigtig meget over. Fordi der synes jeg, at HTC de har haltet rigtig meget med forbindelsen til wifi. Også generelt, hvad kan man sige, netværket. Nu er der ikke lige et SIM-kort i herover, men jeg har altså testet det, og der er altså bedre signal både på wifi og på data netværket på HTC One X end der er på for eksempel Galaxy Nexus. Og det har virkelig overrasket mig, selvfølgelig positivt. For jeg havde frygtet lidt at HTC One X led af de samme sygdomme som for eksempel HTC Sensation, at man simpelthen decideret kunne kvæle forbindelsen. Og det synes jeg da også lige vi skal prøve her. Jeg tager lige telefonen op her og holder i min hånd. Der sker nada. Nu prøver jeg at holde hånden over her også. Sådan den ligesom bliver pakket helt ind. Nu skal jeg lige have lys i her. Den er fuldstændig pakket ind hernede for neden. Jeg kan lige prøve at zoome ud. Så I kan se lidt mere her. Jeg holder telefonen sådan her. Fuldstændig pakket ind. Hvis man gør det her ved HTC Sensation, så mister den simpelthen forbindelsen. Og det kan I se her. Der er fuld knald på. Nu prøver jeg lige at gøre det ved Galaxy Nexus her. Nu er det selvfølgelig kun wifi, vi kan tage efter her, fordi der ikke er SIM-kort i. Så kan I se lige pludselig, bare fordi den blev løftet op i vejret, så fik den fuld signal, og når jeg pakker den her i hånden, så mister den igen. Nu kan jeg prøve at fjerne min hånd her. Se om den skulle få lyst til at springe op på den øverste igen. Det gjorde den der. Så her har HTC altså virkelig gjort noget godt. Det er positivt. Det har jeg ikke turde håbe på. Men der er ingen tvivl om, at browseroplevelsen, det er den bedste, man får. Det på HTC One X. Ingen tvivl. Generelt i brug, for eksempel sms og hvad det ligesom måtte være, undskyld, der er det altså også på HTC One X, jeg helt klart godt kan lide at skrive, fordi det hele det kører ligesom bare flydende, også både på tastatur og på åbning og lukning af sms'er og sådan ting, selvom man har rigtig, rigtig mange. Og det er jo det, der gør, at det bliver, i den sidste ende bliver en fornøjelse at bruge telefonen. Det var så en af misserne. Men en af de ting, som der irriterer mig lidt på HTC One X, og det er det, jeg lige prøver ind på her, det er med spil. Og det vil jeg prøve at gøre lidt hurtigt, fordi jeg har faktisk en ting mere, jeg også vil ind og vise her. Hvis vi tager sådan noget som Train her. Og det skal siges, alle spil, jeg har spillet på HTC One X, det kører bare. Rigtig lækker grafik. Der er ingen lag, eller hakken, eller sprøjten, eller turen, eller serien, men der er bare lige den ting her, der irriterer mig lidt, fordi det er jo netop det, ved at jeg købte den telefon her, at nu kan man se her, nu hopper jeg ud her, fordi den skulle jo kunne multitask, og så hoppe ind på for eksempel internettet. Så kan jeg hoppe tilbage igen og åbne min task her, og whipti, så er jeg tilbage igen til mit spil. Nå, jeg fik vist ikke lige tryk ordentligt, sådan der. Zoom. Så det er jo så dejligt nemt og enkelt lige til. Ja tak, det troede jeg også. Vi prøver lige at lukke det her helt ned. Yes. Nu prøver vi at starte en af de spil heroppe, der er lavet til CPU'en TK3 fra Nvidia her. Jeg har prøvet med et andet. Det er fuldstændig samme resultat. Nu prøver vi lige den her. Fordi den har jeg nemlig lige installeret på begge de enheder, jeg viste på. Loading, loading, loading. Ja. Det er jo så en af de ting, uanset. Altså,
Nu kan jeg ikke prøve det spil her på Galaxy Nexus, fordi det er et spil, der udvikles i den her CPU, der sidder i telefonen. Men jeg kunne jo selvfølgelig lige have vist imens her. Det samme kan Galaxy Nexus, jeg tror faktisk, den ligger her i baggrunden. Det gjorde den ikke. Prøver lige her. Så åbner vi den bare lige igen. Vi tager bare lige den der. Nu lukker jeg bare ned her. Jeg ser. Det kan Galaxy Nexus jo også. Så her er de jo lige gode telefonerne. Men når det kommer til meget mere krævende spil, som for eksempel så spil som det her. Hvis jeg så lukker det her ned, så skal I bare se, hvad det er. Ja, så gør den det selvfølgelig ikke. Det er typisk. Den har gjort det alle samtlige gange, jeg har gjort det. Det er da kun lækkert, hvis det er sådan, at den... Det må jeg nok sige. Det gør, jeg vil lige skal prøve at spille lidt mere her. Se om... Prøv at lægge ud her. Der kom den. Det her, det syn her, det jeg oplevede rigtig mange gange, og det irriterer mig grænseløst, og det er tydeligt at se, at fordi den gør det, det er på grund af HTC Sense. Og her er jeg virkelig håbet på, at HTC ligesom kunne gøre et eller andet. Fordi, tager vi lige Asus Transformer Prime herinde i billedet. Ja, det driller der godt og grundigt lige nu. Sådan der. Jamen, jeg tror faktisk, den ligger her i baggrunden. Yes, det gør den også. Her der kan jeg bare hoppe ud og ind af spillet, som jeg har lyst til. Nu ved jeg godt, at nu dør jeg nok her, men hop. Jeg kan bare hoppe ud af spillet, og så kan jeg lave alt det, jeg vil. For eksempel åbne internetbrowseren. Se, det er jo super lækkert, det her. At man kan have en enhed, der kan gøre sådan noget. Og det er jo det, der er det lidt træls af det hele. Det er jo, at det er jo den samme CPU, der sidder i begge de to her enheder her. Så jeg håber på, at HTC One X kunne præstere det samme. Det kan også godt være, at med et par softwareopdateringer, at HTC de kan komme efter det. For jeg synes godt nok, det her det er et eller andet sted grotesk, når man har en enhed her, der kører på samme CPU, der kan uden problemer hoppe frem og tilbage mellem alle mulige forskellige... Nu gør den det godt nok ikke, men alle de gange, jeg har gjort det, der har man faktisk kunne starte helt forfra i spillet også. Altså det vil sige fra den sidste checkpoint. Nu kan se, nu gør den det igen. Det er da død irriterende, det her. Den anden ting, det er på selve billedoplevelsen. Jeg kan ikke rigtig vise over kameraet her, hvilken oplevelse man ligesom får mest... farvet af den her over den er... Nej, de er skruet lige meget op. De står på automatisk. Men det er utrolig flot farver, man får på HTC One X. Og det er det også på Galaxy Nexus. Men også grunden til, at jeg laver den video her, det er netop, at jeg synes faktisk, med for eksempel Telenors tilbud, hvor man får telefonen her i bindingsperioden til 4300 og et eller andet 3400, jamen der synes jeg faktisk helt klart, at telefonen, den er det værd. For man får en sindssygt god kamera, og man får en rigtig lækker og hurtig telefon. Jeg er specielt vild med designet her på HTC One X i forhold til på Galaxy Nexus, som bare er en ruflet bagplade. Og her synes jeg virkelig, at den her følelse, når man har den oppe i hænderne, den er rigtig lækker på HTC One X. Men det er nogle af de ting, jeg har at byde på her i de første 5 dage. Det er nogle af de ting, jeg sådan ligesom har lagt mærke til. Men jeg vil selvfølgelig komme meget mere, og min endelige dom, det vil falde herinde for en uge til to. Så indtil nu, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kiggede med. Vi ses snart igen.